Der var ikke sparet på effekterne, da forsvarschefens sikkerhedspolitiske kursus gæstede Holstebro øvelsesterræn for at se, hvordan hæren og flyvevåbnet samarbejder. Scenariet for fremtidige indsættelser er af gode grunde ikke sat, men gennem de seneste år har forsvaret opnået stor erfaring i internationale missioner, og næsten uanset hvilke opgaver politikerne stiller forsvaret de kommende år, vil hele spektret eller dele heraf skulle anvendes igen. De danske styrkers opgave i dette setup var at støtte en lokal sikkerhedsstyrke under et kontrolbesøg i en compound. Undervejs møder patruljen nogle lokale, der fortæller, at der muligvis ligger en nedgravet IED eller vejsidebombe længere fremme ad vejen. Dette forhold undersøges nærmere af en kombihund og mineryddere. Næsten samtidig observerer man en bevæbnet mand bevæge sig væk fra patruljen. Ifølge de gældende regler for indgriben foretager patruljen sig ikke noget over for denne mand. Besøget i compounden forløber uden problemer, men undervejs tilbage til den fremskudte base bliver patruljen pludselig beskudt, og en soldat bliver såret. Der ydes førstehjælp på stedet, og der rekvireres støtte fra morterer, fly og kampvogne. Og den sårede transporteres til et sted, hvor en helikopter kan hente ham og flyve ham til behandling på felthospitalet. Efter indsatsen skal patruljen på jorden have nye forsyninger, og det får man fra luften ved hjælp af et Hercules transportfly og et såkaldt taktisk airdrop med to containere. Efter demonstrationen viste jægerkorpset, hvordan man befrier et gidsel ved at lave et baghold på en bilkolonne, nedkæmper oprørerne og yder førstehjælp til den befriede, som efterfølgende transporteres i sikkerhed. Med på det sikkerhedspolitiske kursus var blandt andre flere politikere. De var tilfredse med det, de havde oplevet, og havde nogle bud på, hvad forsvaret skal lave fremover efter Afghanistan. Jamen det er jo egentlig kun fantasien, der sætter grænser for, hvad vi kan bruge det danske forsvar til. Men det, der er vigtigt, det er, at vi bredt i Folketinget er enige om, at vi skal bruge vores forsvar sammen med vores udenrigspolitik aktivistisk. Det vil sige, at vi er parat til at sætte ind i fredsbevarende, fredskaben, men også en skarp indsats, hvis det er det, der er behov for. Fordi at vi vil bruge vores forsvar offensivt i forhold til, at det er også derfor, at det har den størrelse, det har, og vi har de kapaciteter, det er fordi, vi kan gå med en og være med i en skarp indsats, som vi har været i de sidste 20 år. En anden af forsvarsudvalgets medlemmer talte for, at det ikke nødvendigvis skal være en fast opgave at skære ned, hver gang der indgås et nyt forlig. Altså nu har vi en sparerunde, det er der ikke nogen tvivl om de næste år. Men jeg synes, vi skal til at væk fra den her tanke om, at hver gang der er et forsvarsforlig, så skal der spares. Det er ikke vores holdning til tingene. Vi synes, vi skal i høj grad gå den anden vej og sige, at nu har vi altså skåret så meget ned, at nu må vi se at kigge fremad og også se på nogle forstærkninger og nogle forbedringer af det danske forsvar.